4 cents. How about your horns?
typisk. Når man har en enkelt klikker på den, så er det den, der tager ud. Så er den, der kommer ud? Ja. Og lige snart de bliver skudt af, så er det ikke med ud. Når den så ud og lyfter sig, så har den ikke købt ud. Sæt dig sammen på, så den blik.